Velkommen tilbage ved Driften, en podcast, hvor jeg interviewer usædvanlige personligheder. I dag har jeg Kusse Kurt. Det hedder jeg. Det gør jeg. Hvad er det rigtige navn? Er det, bare Kurt? Det er Kurt Nielsen. Kurt Nielsen. Hvad vil du helst kalde, Kusse Kurt eller Kurt Nielsen? Det er godt lide at blive kaldt Kusse Kurt. Hvorfor kan du godt lide det? Det navn fik jeg af mine venner fra Pusher Street i 80'erne. Er da jeg var sådan 14 år. Er vi blevet meget fisse? Altså, det, ja. omkring 15-16 år, der er jeg. De har snakket meget om det. Det. Ja. Mine tanker handlede meget om det. Hvor du vokset op henne? Så, jamen, i Sydhavnen. Sydhavnen? I Sydhavnen, ja. Og Østerbro. Og... Hvordan var det barndom? Jamen, det var tumult, ikke? Ja. Det var, en alkoholiker. Min far var alkoholiker. Ja. Han var stiv altid. Hvad med mor? Det er de jo. Alkoholiker er stiv hele tiden. Hele tiden. Det hører med. Det ja, min mor, hun var bare sådan en vred kvinde. Meget vred og hård. Aggressiv? Hård barndom. Ja. Ja, aggressiv og voldelig. Og, har du fået munden som... Ja, min mor. Min far, han var sød nok. Er det rigtigt? Ja, han slog mig ikke. Han slog mig sgu ikke. Det var mors side? Han slog mig en gang, men det var da jeg fik en håndmad. Ja. Men det var fordi, jeg havde drillet ham. Han slog sig over tommefingeren, han stod og arbejdede med en hammer. Ja. Og så grinede jeg af ham der. Så fik jeg lige en håndmad. Fik vi ikke kørt dagen? Ja. Men var det ikke også i skolen dengang? Fik man også kørt sådan nogen? Men altså, jeg er jo fra 66, så... Ja. Det var lige blevet forbudt, men han havde stadig det der spanskrør stående ved siden af tavlen, som de brugte. Jeg tror, det var i starten af 60'erne, det blev forbudt at slå børn over i skolen. Mm. Så jeg har været, eller også var det slutningen. Jeg kan ikke huske, at jeg har bare set Hævnen, eller Drømmen, eller hvad den hedder, filmen der, ikke? Så jeg var rigtig heldig, fordi det var lige blevet forbudt. Ja. Da jeg startede i første klasse. Ellers så kunne jeg få test derhjemme, og så kunne jeg komme i skole og få test bank, også. Ja. Hvad gjorde det ved dig, sådan at dine forældre var, som de var, i den unge alder? Jamen, det er jo katastrofalt. Det har været katastrofalt. Ja. Jeg gik i stykker, og jeg blev ked af det. Jeg fik dårlige nerver. Også i skolen? Og bange. Og så jeg skammede mig. Og så, det har jo ikke kun været fysisk vold, det har også været verbalt. Ja. Og få at vide, at man ikke er god nok. Og, min mor tog mig rundt fra den ene alkoholiker til den anden. Ja, det må være hårdt. Der er jo nogle katastrofale følger. Tror du det er ligesom, altså tror du grund at vokse op i alkoholisk og anden dysfunktionelt hjem, det. Ja, og det er det der. Børn, der går i stykker, har jeg også lært på min uddannelse. Med social arv og så videre, ikke også? Hvorfor helvede? Altså, din resten af din familie, hvordan har de været? Jamen altså, jeg har en bror, det er Ip, han er der. Ja, han blev narkoman. Ja. Meget ung alder. Det er ham? Ja, det er Ip, ja. Ja, det var jeg. Ja, det var før han blev narkoman. Så det er Ip? Det der billede, der jeg blev før. Din bror? Hvornår døde han? Jamen han døde... Han døde for lige små 6-7 år siden. Døde han. En års? Nej, men han havde død mange gange, hvor de har reddet ham. Ja. Han har sad 17 år i spjældet, han var på metadon hele sit liv og stik narkoman og en rigtig gadejunkie nede på Istergade af. Hvorfor tror du, at den her sygdom, vi begge to har, at tror du, det er noget, der breder sig ud til resten af familien på en eller anden måde? Tror du, det er en genetisk sygdom? Altså, det er arveligt? Ja, det tror jeg faktisk. Ja. Også fordi mine fætter, kusiner og alt muligt. Min far var alkoholiker, og min lille søster blev narkoman og døde. Ja. Anita, hun døde. Da hun var 21 af en overdosis, så
Er det sådan sød unge pige, hva'? Ja, det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt. Det er meget, meget tragisk. Ja. Altså, at du står her i dag som clean, ikke? Det er jo smukt, at du kan komme ud af alt det her miljø. På den måde. Det er det jo... også. Ja, jeg holder mig clean, ja. Føler du, du er en mønsterbryder? Eller føler du stadig, du har mønstret i dig? Altså, det har jeg da. Jeg har da brugt den sociale arv. Altså, min far døde af druk, ikke? Ja. Følgesygdomme med druk og pillemisbrug. Hvad gjorde, at du virkelig gerne ville ud af misbruget? Altså, hvorfor er det, du gerne vil ud af det, og ikke bare blive ved, ligesom resten af din familie har gjort? Jamen altså, det var da jeg begyndte først... Jeg begyndte først at ryge hash, ikke? De første mange 10-12 år på hash. Det var ikke sådan det, der fuckede mit liv op. Det var mere, der begyndte at tage noget coke, og alkoholen kom ind. Ja. Men det var mere det der med, at jeg har far, jeg har en datter. Og så jeg gider ikke være fucking junkie. Jeg er jo alkoholiker. Bro, det er jo... Ja, det giver mening. Ja, for helvede. Sådan, jeg havde det lidt. Ja, for helvede. Jeg begyndte at suge... Lige lidt for meget, så det var ikke kun min egen penge, der begyndte at lige pludselig suge. Var det efter? Det er lort. Du kommer jo ud af din, altså hvordan var din teenage? Det er lort, når det sker. Din teenageår, hvordan var de? Jamen det... Stadig kaotisk? Altså jeg ved ikke, om jeg bare er meget følsom og meget sårbar, og har en krop, der er frygtsom af natur og min barndom har været meget præget af, at jeg har følt mig som et offer. Og jeg har sådan har været meget sådan, synes det var rigtig synd for mig, selv med liden. Det var derfor, jeg begyndte at selvmedicinere mig selv. Og så min teenageår, det var på børnehjem, der var jeg på børnehjem. Var du det? Jeg blev skåret af mine forældre, ikke? På den måde, at de magtede ikke det at være forældre. Så smed jeg mig på børnehjem, da jeg var 12. Hvordan var det? Jamen, det var lort. Jeg ville jo blive hjemme. Jeg ville være hjemme. Og jeg blev skilt ad fra mine brødre. Jeg har faktisk en storebror, som overhovedet ikke... Jeg er blevet påvirket af den der opvækst og barndom. Han har heller ikke den her misbrugssyndrom, som de kalder det i Danmark. Og jeg læner mere til, som de også gør i USA. USA kalder det for en sygdom. Det er, en addiktion, afhængighed, alkoholisme. Ja, afhængighedssyndrom. De kalder det for alle mulige mange navne. Ja. Men jeg er sikker på, at jeg har den. Jeg ved, jeg har den. Ja, og det er ikke kun selv, jeg har. Inden for stoffer og alkohol. Ja. Det kan også være sukker og sex og penge og smøger. Nogle af mine kammerne, ikke? De kan tage en slags heroin. Jeg kan tage en slags heroin, men så kan jeg mere. Jamen, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke styre det. Ja. Og det er, fordi man har et afhængighedskompleks i hjernen. Jeg har i hvert fald. Det har jeg. Jeg ved ikke. 100%. Og man har, men jeg har. Undskyld, det er det, vi snakker om. Jeg har et afhængighedskompleks. Jeg kender mange, der har det. ja, 100 bro. Det er rigtigt nok. Man lærer også på misbrugscenteret at sige, du må ikke sige mand. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg kan blive ved med at gøre. Det går over. Ja, jeg ved ikke, hvorfor. Jeg gør det også en gang, mand. Nå ja, men fint nok. Men du var så på børnehjem? Ja, ja. I hvor lang tid? Til du blev 18 år gammel? Først var jeg på børnehjem, der var... Fra 12 til, eller var det 10 til? Før det også. Ja. Jeg tror, jeg var 11 år. 11 år. Fik jeg at vide, at jeg skulle være der i 3 måneder, så var jeg der i 8 eller sådan noget. 8 måneder? Ja, jeg var pissur, husk det. Men hvad så efter de 8 måneder? Hvor var du så? Det hed Stockholms Gave. Det lå oppe i Lyngby. Ja. Ved siden af Dyrehaven. Jeg tror slet ikke, det er der. Hvordan var det at være der? Var folk gode ved dig, eller var det... Jo, det var det, men jeg havde jo ikke lyst til at være der. Jeg ville være hjemme i Sydhavn. Ja, selvfølgelig. Jeg var hjemme hos mine venner og hos min familie. Hvorfor var det, du tror, din, når du tænker tilbage på i dag, ikke? Hvorfor tror du, dine forældre skodde dig? Jamen altså, jeg tror, min mor, hun har været psykisk syg på mange områder. Og jeg tror, hun havde det ikke godt. Og jeg kan kun gisne om, hvad for en barndom hun har haft. Det er smukt, men, at du altså, tænker tilbage på det. Hun har sikkert vokset op i 2. verdenskrig, med en af de der psykopat nazister, der rendte rundt. Ja. Og hun har gemt sig inde i...
Ja, hun har haft en sygt lorte utryg barndom på grund af alle de der nazisvin, der rendte rundt. Og skød folk, ikke? Ja, det er 100% det. Det må hun ikke. Det er hun der. Hun levede jo dengang. Så du har ikke haft hende i dag? Nej, det havde jeg til gengæld. Før jeg havde arbejdet med mig selv og intensivt, der var jeg meget vred på hende. Hvem har du mest had til? Min mor, klar min mor, jeg har lyst til at slå en lille, kan jeg huske. Ja. Men også det der med at blive svigtet så grejt, eller hvad det hedder. Kan du mærke på dit forhold til din egen datter i dag, at du har ikke lyst til at være sådan der? Nej, det var også det, jeg sagde til mig selv, da jeg var helt lille. Er det ikke skræmmende? Var det ikke skræmmende for dig at få et barn, og så tænkte, nej, hvad nu, hvis jeg bliver ligesom... Nå, men det er jo lige præcis derfor, ja, at jeg gik i behandling. Præcis. For lige præcis derfor, fordi jeg kunne se, at jeg var ved at blive en dårlig far. Præcis. Også, men det vidste jeg jo allerede godt, ikke? Jo. Fordi jeg sad jo i spjældet, fordi jeg havde så travlt med at lave penge. Ja, det var vigtigere for mig at lave en masse penge, end at være en god far. Hvad lavede du penge på? Jamen, jeg solgte hash ud på stederne. Ja. Altså, men jeg tabte i skolen. Jeg fik aldrig nogen karakterer. Jeg var aldrig til nogen eksamener. Ser du nogle gange, nu når du kommer i behandling og så videre, som jeg selv lærte på Tjæle, at hvor man skal finde det indre sårede barn. Har du set det indre sårede barn i dig? Jo, men det er også det, jeg har arbejdet med på fuld smad. Der gik nogle år, før jeg turde begynde at kigge på noget som helst. Altså, jeg har altid bare lagt låg på, altid lavet overskriftshandlinger, lagt låg på både med stoffer, alkohol og sex og penge, ikke? Og det er jo især penge, ikke? Og købe alt muligt materielle ting. Kan du ikke stadig godt lide kvinder? Anerkendelse bekræftet. Jo, det kan jeg i hvert fald, men jeg har ikke brug for en kæreste mere. Mm. Jeg har ikke brug for en, det havde jeg før i tiden. For tryk. Fordi jeg blev svigtet så meget af min mor, så havde jeg brug for at have en kvinde. Oh, ja. Så havde jeg brug for en kvinde. Ja. Til at bære mig igennem livet. Det. Trygheden? Som en slags sutteklud. Ja. Som en slags blomsterpind i ryggen. Ja, det er jo forfærdeligt at finde ud af. Ja, meget. Altså motivet til, at jeg gik ind i et parforhold, det var, at jeg kunne ikke holde ud at være alene. Jeg havde brug for en kvinde. Og det var det samme, jeg brugte stofferne til. Og det er også lidt derfor, at nogle gange siger mand. Vi har generaliseret hurtigt meget os misbrugere. Ikke? Fordi jeg har det præcis på samme måde, som du har. Jeg fandt også en kvinde, bare fordi det var en sutteklud for mig. Ja. Ikke fordi jeg elskede hende, men fordi jeg var rigtig bange for at være mig selv og alene. For hvis jeg var alene, så var jeg ikke god nok. Jeg havde dårligt selvværd. Ja. Jeg har stedet til dels dårligt selvværd. Ja. Der er ikke noget der. Men det er også det med det der med, at jeg er derude med at gå klar over, at der er sygt mange andre mennesker, der har det på samme måde. Ja, ja. Og der gør det samme. Og der er også mange 12-trinsprogrammer, der er alle mulige kærlighedsafhængighed. Der er alt muligt. Ja. Men altså, der er jo også nogen, der ikke gør det. Jamen, det er også det, vi to har haft en meget forskellig opvækst. Altså, jeg er blevet opdraget konservativt med forældre, men jeg kommer fra en velhavende familie. Men så mistede jeg min søster og mine forældre i fængsel og så videre, ikke også? Og på den måde, der røg jeg ud i det mørke misbrug fra deraf. Men også fordi, at altså min psykoterapeut, han mener jo ikke, at det var min søsters død, der udløste det her. Han siger jo, det er fordi, mine forældre har opdraget mig hårdt. På den måde, at de sagde, hvis ikke jeg kunne matematik og sådan noget, så ville jeg blive en taber, jeg ville blive en bums. Og jeg kunne ikke matematik, fordi jeg talte blind. Så det her selvværdspis, det kom fra en meget, meget, meget yngre alder. At jeg var ikke god nok. Hvorfor er jeg ikke god nok? Og jeg tror, at med... Nu skal jeg ikke generalisere nogen som helst, men jeg tror, at selvværdet fra en meget, meget ung alder har meget at gøre med, at man er i misbrug. Men hvis man ikke har fået anerkendelse, bekræftelse og et kram og nærvær, og folk og forældrene har haft mere travlt med at arbejde, og aldrig været hjemme, og du har bare fået ris. Altså, det du kan jo sagtens vokse op i et dysfunktionelt hjem, uden at forældrene er på stoffer eller alkohol. Sagtens. Og det er lidt det, jeg... Arbejdsnarkomaner. Sagtens. Og det er også det, jeg egentlig gerne vil have her for Danmark, skal vi forstå, at det er ikke kun folk ghettobørn eller gadebørn. Misbrug, det er alle vegne. Jeg kan huske, at jeg sad og festede på et tidspunkt med en læge, der var helt hooked på morfin og kok. Det findes jo også jo. Ja. Altså masser af det, mand. Den her sygdom er sgu ligeglad. Ja, fuldstændig. Men jeg kender også mange, der har haft en fantastisk barndom, men så også som alkoholiker alligevel. Præcis. Som alkoholiker stofmisbrug alligevel, så. Er det fordi, at der er et gen i hjernen, tror du, der gør, at man er afhængigheds, man har et afhængighedskompleks? Jeg tror, vi har noget skod DNA eller andet.
Det tror jeg egentlig bare var gode ting at sige på. Ja. Skotten af, den er jeg med på, fordi det er... Ja, eller... Ja, en eller anden, der er en eller anden galt i hvert fald. Jamen, det er den i hvert fald, mand. Men lige tilbage, for da du kom ud af børnehjem og så videre, ikke også? Og du skal ud på egen ben som 18-årig. Hvordan ser din verden ud der? Ud på egen ben som 18-årig? Ja. Jeg stjal en bil på børnehjemmet, da jeg var 14. Ja. Og så sagde jeg, fuck ja, så skred jeg og flyttede i ungdomshuset. Nå, for helvede. Eller det hedder det jo ikke. Det er jo ikke det der ungdomshus. Det her, det var et besat hus. Ja. Ulovligt besat hus inde i Istergade. Nå, så det er i det der nonnekloster, Abel Katrinegade. Det er ikke det, Rode Eversen, hun lukker ned? Nej, hende der Rutte der. Ja. Nej, overhovedet ikke. Ja. Dengang hed vi besættere. Ja. Nu hed de jo autonome. De var det samme jo. Men jeg stjal den bil. Ja. Kørte helt op fra Hvidebjerg i Jylland. Struer, Hvidebjerg. Ja. Og ned til færgen. Der var ikke en bro dengang. Og så tog jeg færgen over. Og så flyttede jeg ind i det besatte hus i Ebbe Katrinegade. Hvor lang tid boede du der? Jeg boede der faktisk fra de åbne til de slutte. Er det rigtigt? Jeg var den sidste, der blev smidt ud. Jeg sad op på taget. Sad du på taget? Ja. Mens det skulle ryddes, eller hvad? Jamen, det var den sidste, vi kravlede op på taget. Sygt nok. Der er også, der ligger billeder derinde, de har en masse billeder, hvor vi sidder op på taget. Ja. Jeg sidder med sådan et politistopskilt og sådan noget. Jeg var ikke så gammel. Jeg var et barn. Ja, det er fandme sygt nok. Du var børnemagt. Børnemagt nu. Ja. Hvor gammel? Du var 14? Ja. Men hvornår var du, da du sad på taget? Hvor gammel var du der? Jamen, du var der, de der 13-14 år der. 13-14 år. Hvad gjorde du så efterfølgende der, da det lå lukket ned? Jamen, der havde jeg mødt en pige ude på Christiania. Ja. Som jeg flyttede hjem til. Og så bare boede der? Så boede jeg på Christiania siden. Så du har faktisk været på dine egne ben, siden du var 14 år gammel? Jeg flyttede på Christiania, da jeg var barn. Ja, sygt nok. 15 år, 14 år. Begyndte at sælge has, da jeg var 15. Var det mere behageligt at være der, end det var at vokse op i det hjem, du voksede op i? Fyldte du dig mere tryg? Ja, for helvede. For helvede. Min far stod sammen med de der normale, borgerlige danskere, ja, og drak sig ihjel. Men så det var, bare alkohol. Da du kom ud på Christiania, så var det folk mere velkomne. Følte du mere sådan hjertet velkommen? Ja, så var der lige nogle psykopat-grønlænder, der var helt fucked. Og så var der de der bullshit-rockere, der også var helt fucked. Bullshit-rockere? Så var der også nogle danskere. Nogle... Ja, bullshit-rockere var der også danskere, var det ikke? Ja, der var... Jo. Men det var ikke kun rockerne og grønlænderne. Nej. Der var også nogle af de der rockere, der var pisse søde. Jeg kunne da godt lide ham i Høvding der, lillebror. Ja, i Høvding, jo. Lillebror, han var også rigtig sød og rar. Men jeg var et lille barn, jo. Ja. Jeg var pisse bange for alt muligt. Ja, selvfølgelig var det. Jeg har været pisse bange altid. Det er stadig. Ja. Jeg vil bare gerne have et godt liv. Jeg vil gerne have noget tryghed. Det er sjovt. Jeg vil gerne have noget kærlighed. Det ville jeg også have, da jeg var barn, men det fik jeg ikke. Og det er det, der er så dejligt at snakke med sig som dig, fordi at du forstår ligesom helt inden det der... Tør det godt indrømme. Ja, tør godt indrømme det. At jeg har følelser, ja, at jeg er sårbar. Ja, præcis. Og dem er stadig. Mm. Jeg er stadig fuldstændig tryghedssøgende og anerkendelsessøgende samtidig, bræk kraftigt søgende af helvedes til. Det er noget, jeg skal arbejde med hele mit liv. Men det der med, at man bare siger, at man er stor og stærk og det hele og sådan noget, når man har været sådan noget. Nej, det er altså barske sager, mand. Og især misbrug. Det kan potentielt slås ihjel, jo. Jamen, jeg tog stoffer, fordi jeg ikke kunne... Jeg kunne ikke håndtere mine følelser, min frygt og nogle af de ting, der er noget sket i min... Der er sket noget i min barndom. Jeg gik i stykker, det er 100%. Ja. Det har jeg også læst om i alle mulige bøger, alle mulige kloge eksperter. Jeg har taget sådan en pædagogisk assistentuddannelse, ja, hvor jeg har læst om mig selv, hvor meget... at nogle af os går i stykker, når vi vokser op i det der lort. Og det var hårdt at læse om, at der, gud, det er mig. Men det er sjovt, så ser man, nu føler jeg lidt, man mærker, hvem Kurt han er. Når man ser karakteren Kusse Kurt, for eksempel i Røverhistorier, der var du med i en periode, ikke? Hvor du fortalte om noget med, at du var ved at springe en politistation i luften. Så jeg tog kun de sjove episoder, ja, hvor jeg var lidt sej. Præcis. Hvor den føles som Kurt egentlig er mest til stede i alt det her. Har det ikke været det igennem hele liv, men hvor du gerne vil vise den seje Kurt? Jo, hvor, bliver man også... Jo. Hvor, jamen, det er sådan... Jeg tror, de fleste af mine venner altid godt har vidst,
at jeg var sådan lidt følsom. Men har det altid været rædselsfuldt, fordi der har også været nogle ting i det her miljø, der er sjovt jo. Det kan man ikke komme ud af. Nej, jeg elsker det. Elsker. Er du sindssyg? Jeg elsker mine venner i Christiania og bikermiljøet. Og Knip Kælling og sådan noget, det er jo, du ved. Det er guld. Nogle af mine bedste venner er rocker eller er fra Christiania. Har du ikke noget moralsk med, at din bedste ven er rocker? Nogle af dine bedste venner er rocker. Er der ikke noget moralsk i det, der ligesom siger, det er jo ligesom dem, der har sørget for, at der er så mange junkier, mange af dem i hvert fald? Det vil jeg sgu ikke sige, at det er deres skyld. Altså, prøv at se, hvor meget narkostaten sælger igennem Novo Nordisk og, og alle de der piller der. Du kan købe, du skal bare op til din læge og have en recept og få noget morfin. Og heroin, jeg synes, de er lige gode om det. Ja, egentlig. Jeg har også solgt en masse stoffer. Jeg har solgt en masse has. Has er også noget lidt andet, synes jeg, end for eksempel til kokain. Man kan legalisere hasen. Der er mange, der vil afkriminalisere alt, hvor jeg har det sådan lidt. Kokain skal du ikke afkriminalisere sådan rigtigt. Det er et farligt drug. Hasen, det kan både gøre folk dovne, men det kan også gøre folk kreative, for eksempel. Tænk på en anden måde. Det er jo, der er jo noget medicin over det. Det er godt. Det er godt til noget. Men hvis du misbruger, og du misbruger smøger, eller du misbruger sukker, eller du misbruger sex, eller du misbruger penge, misbrug, arbejdsnarkomani, stoffer, alkohol, så er det jo et problem. Så kan det blive et problem at ødelægge folks liv og gøre deres liv til uværdigt. Ja. Og så synes jeg, det er det, man skal tage fat i. De mennesker, som bliver fanget og ødelægger deres liv. Det er det, vi skal kigge på. Fordi jeg mener ikke, der er noget galt med stofferne. Jamen, stofferne kan de bruge på alle mulige gode måder, alt muligt. Men det er mig, der er noget galt med. Mm. Det er mig, der er noget galt med herinde. Jeg kan ikke styre det. Nej, og det, men ja, det er rigtigt. Jeg kan også se, hvad du egentlig mener. Men synes du så, at der er nogen folk, der kan styre det her lort? Hvad? Er der nogen folk, der kan styre det her? Ja, det kan 75% af verdens befolkning kan styre. Og så drik og, eller suge en streg. Eller. Det er ja, det er sgu ikke lige med kogen. Men jo, det, jeg kender der nogen, der sagtens skal tage en streg. Og så 45% det måske. Gå tidlig i seng. Det kender der mange. Ja. De er mærkelige, synes jeg. Men det, jeg kender der nogen. Ja. Men jeg synes bare, folk skal holde sig væk fra det. Hvordan føler du det? Det er fucking farligt. Det er, da du kommer ud af misbrug at være inde i det normale. Sådan at den normale middelklasse. Kan du forholde dig til dem? Undskyld, hvad du siger, prøv at sige det. Altså, hvordan altså, det der med at komme ud af misbrug, ikke? Og skal ud og være normal. Snakke med normale mennesker og så videre. Ikke? Det er at leve på sig liv. Ja, lige præcis. Men jeg har meget svært ved at sidde stille og... Ser du X-Factor om fredagen? Ej, for helvede. Hvorfor? Jamen altså, jeg... Det der lever på stads liv, det er med 8-4 job og... Du er stadig sådan lidt... Der er stadig noget vildskab i dig. Det er mere det, vi er frem til. Men jeg har jo den der vilde... Inde i mig, der er sådan 5-10% af mig, der bare har lyst til at fuck det hele op. Ja. Og bare proppe i hovedet og suge og knippe og køre hurtigt på en motorcykel. Eller bare uansvarlighed og ikke skal tage ansvar og fuck op. Det tror jeg sgu jo. Ja, det kan godt være. Eller sådan, jeg ved ikke. Det har jeg selv. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det sådan. Men jeg synes, at mit liv var så lort til sidst. Jeg var så ked af det. Og det sidde i spjældet og kriminalitet og den der frygt. Og den måde, de behandler hinanden på i miljøet, det kan jeg godt sige. Det gør mig rigtig ked af det. Ja. Men at være i alt det der stress og alt det der kokpsykoser og... og svigte min datter først og fremmest, at jeg brækker mig over det. Ja. Og det udligner alt. Så det er fedt nok, det her lever på stress liv lige pludselig. Hvordan har din datter med, at du har levet liv, som du har levet? Jamen, jeg tror ikke, hun ved, hvor... Jeg endte jo med at sidde og ryge freebase til sidst. Ja, freebase skal lige forklares. Det er, når man ryger kokain. Ja. Du kan godt bruge 10, 15, 20.000 på en weekend. Ja. Og det, jeg endte med at prøve heroin en enkelt gang også. Ja. Hvordan føles det?
Så jeg ved ikke, jeg tror, det er gået op for hende, at jeg ikke bare var, det var fest og farver, og jeg den ser kommer smarte kusse Kurt med hans store mærser og guldkæder. Han har knippet hele Amager og været med i Pusher. Jeg tror udmærket godt, at hun er klar over, at jeg var altså ved at dø til sidst. Præcis. Og det var, det var meget, meget... Det var fucked up. Det, ja, dyster der helvede. Den her afhængighed havde fået mig derud, hvor at du kunne kalde mig for narkoman. Ja, og jeg skal lige sige, hvad arbejder du med i dag? Jeg arbejder lige præcis med brændte børn, hedder de. Ja. Jeg har taget den der pædagogiske assistentuddannelse, og så har jeg i 10 år arbejdet med omsorgsvigtede unge. Du sagde lige før, du har prøvet heroin en gang. Hvordan føles heroin? Nå, men det må jeg nok erkende, det, der kom ro på, ja. Som aldrig før. Og hold jer væk fra det lort, men det er det bedste, jeg nogensinde har prøvet. Ja, hvor skræmmende. At min smerte forsvandt. Ja. Men det er mere interessant at se for at være den person, jeg har altid været stor modstander af alle hårdstoffer. Mm. Alle hårdstoffer. Og at den har været så fremadskridende og progressiv, den her afhængighed, at jeg har til sidst endt med at gå ud og købe noget coke og tage det, eller ende med at prøve at ryge noget heroin til sidst. Mig, som havde svoget og lovet og var stor modstander af hårdstoffer, at jeg var endt derude med at prøve det. That's crazy. Det skræmte mig. Ja. Det var den, jeg har flyttet mine grænser. Hvor var du i behandlingen? Jamen, jeg har været i behandling mange steder. Ja. Hvor er det bedste sted, du har været? Hvad var det ligesom det sidste sted, hvor du tænkte, hold da kæft, den der terapeut, jeg har fået, det giver bare mening? Jamen, jeg synes ikke, at det er nogen af de der... Jeg synes, du er psykoterapeuter. Jeg aner ikke engang, hvad det er. Nede der, hvor jeg var i team. Men altså, det der med at stå foran et spejl og sige, du er god nok, Kurt, jeg tror, det er bullshit, det der. Jeg tror, det er fucking bullshit. Ja, det er fucking bullshit. Men altså, jeg synes, jeg har været i mange behandlinger. Jeg har mødt rigtig mange tidligere stofmisbrugere, som har kunne hjælpe mig. Ja. Men jeg har været hos en psykolog, han var snot dum at høre på. Og eneste, han tænkte på, det var at give mig de der piller der. Jeg sagde til ham, det kan du fucking æde selv, det der. Det medder du bare selv, dem der. Og så blev han pisse sur på mig. Ja. Altså, så jeg tror faktisk, det eneste rigtigt, der virker, det er sådan en kram. Et godt kram og nogen, der snakker pænt til mig. Noget kærlighed til din der barn. Ja, det er lige det. Bestemt. Det er guf, det der. Ja, det er kraftedet med. Men jeg har også prøvet noget andet, der var super fedt. Det var op hos Jacob Lund, om jeg gerne gør noget. Ja. Og det var noget yoga og meditation. Og det virker det er godt med posttraumatisk stress og tidligere... soldater og folk der. Jeg har jo noget PTSD. Jeg er jo vokset op i alt muligt lort. Plus det der Christiania, og jeg så en blev skudt inde i fælleskøkkenet. En Lute, en svensker, han blev skudt af LP. Kan du prøve at forklare historien? LP, det var en bullshit rocker. Men ham der svenskeren der, han var bokser. Og så var de kommet op og skændes, og så ham svenskeren klaskede ham der. LP, og der var jeg lille dreng, og lille barn, jeg sad der. Og så klaskede han om en, og så gik han hjem og hentede et år, så jeg kan være skudt om. Så du ham? Ja, jeg så det her. Hvad så du ud? Jamen, der er bare sådan en kæmpe hul her. Her, det blødte helt vildt, og jeg lå og rystede. Jeg lå i hjørnet og var sygt bange. Damn, mand. Det er dystert. Er det noget, du vågner op om natten og tænker på nogle gange? Nej, men jeg røg jo bare sygt meget has dengang der, så jeg lagde bare lå på. Ja. Jeg har nok lige ristet på ekstra smøg og måske røget noget nål den dag, eller efterfølgende røget noget ice eller et eller andet. Det er fucking dystert, man. Bare lagt låg på. Det gjorde jeg også, da min lillesøster døde jo. Ja. Det var også det, jeg gjorde jo med hassen, og det var at lægge låg på det der jeg smerte, og det der, jeg havde haft nemmere fra min barndom, og om at jeg ikke var god nok. Ja. Jamen det er det samme måde med din lillesøster, der døde. Ja. Ja, en lille søster døde, ikke? Storbror. Jeg så ham rødne op. Jamen, jeg mistede selv min... Jeg så min far rødne op med det der alkohol der. Fej!
Det er for klamt, og jeg... Alt, men det var... Føj, jeg havde fandme lort, han havde fandme lort. Ja. Det er noget, der sætter mærke på en i hvert fald. Og jeg havde det fandme også lort, da det der kogte, det vi fandt der. Ja. Men det der med at... at men du tog at være så stærk og have styr på sit liv, ja. og så møde det der stof, der var stærkere end mig. Ja, det var klar på. Det var hassen jo også. Jeg kunne ikke lade være, jeg trak jo vejret igennem joint, men der var ikke, jeg kunne sove om natten, ja. Og der var ikke de der samme konsekvenser. Det var ikke sådan, sur kogen, der man og så var det også pisse billigt. Jeg fik det sygt billigt, ikke? Jeg fik det direkte fra Marokko. Kog? Ja, nej, hassen. Nå. Men kogen, du ved ikke? Der er ikke noget værd, når man sidder på coke der på anden dagen, kigger ud af vinduet og sådan noget, ikke? Stiv pik i hånden og ser porno på efter 12 timer, du ved ikke? Jamen, det kender jeg ikke. Det har jeg aldrig prøvet der. Ej. Ej, det er bullshit. Du kan godt lide porno. Ser du stadig porno egentlig? Men det der coke der, det... det... Hvad ved jeg, om syge hovedet af? Ja, det bliver man fucking sindssygt. Jeg ønsker, at jeg siger mand, men jeg gjorde i hvert fald. Jeg gjorde også selv. Det kender faktisk mange, der gør. Ja, altså porno og coke, ja. Det hænger sammen jo. Det gjorde det i hvert fald for mig. Ja, det gjorde det kraftigt meget sikkert, men kan du sidde og se porno i dag? Uden for coke-trang? Ja, for eksempel. Ja. Men altså... Det kunne jeg ikke i starten. Nej. Det har været så sygt svært at komme ud over coke-trang, ja. På daglig basis. Det har været så sygt svært, og jeg har været i rigtig mange behandlinger. Ja. Er du faldet i sådan for nylig? Jeg har faktisk på de her sidste 10 år, ja. Der har jeg faktisk været påvirket, det har været blandet, men der har været lidt coke indover i 13 dage. Mm. Det er et stykke tid siden nu. På 10 år? 13 ja, dage. På 10 år, 13 dage. Det er flot klart. Det er det sgu. Ja. Det skal man sgu være stolt af. Selvom folk der var lige under, ja. Under eksamenerne. På min pædagogiske assistentuddannelse, der hvor jeg var enormt stresset. Og der tog jeg lige en tur en fredag til søndag. Med alkohol og lidt coke. Og så has. Hvordan havde du det søndagen? Jamen, som jeg altid bare havde om søndagen, når jeg tager noget af helveste. Ja, af helvede til, mand. Mega. Ja. Søndag, det er nok den dag, jeg har haft det aller værst. Ja. Aller flest gange. Til sidst. Ja. Til sidst, ja. Ja. Jamen, det... Men det kan I høre vi mere om. Hvad? Ja, det kan vi... Resten af historien kan I få under min foredrag. Ja, det er rigtigt. Han holder også foredrag jo. Og altså, jeg vil sige, ja. Jeg har hørt hans foredrag. Altså, han er manden, han har sin historie, og det er noget af det smukkeste nogensinde. Altså, det er så vildt, hvor du er kommet til i dag. På trods af alt, hvad der sker med dem, der er på væggen her. Så er det vildt klart godt. Og det... Men også det der med... Jeg har arbejdet så meget med mig selv på at redde mit eget liv, ja. Så jeg har fundet ud af en masse ting. Jeg ved en masse ting om, hvad skete der dengang? Ja. Hvorfor gør jeg det, jeg gør? Og det handler ikke, min foredrag handler ikke kun om konsekvenser. Det handler også om... Det kan vi bare læse i avisen jo. Der er masser af konsekvenser. Ja, true, yeah. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Lad os lige gå væk fra det og så sige, du kommer også ind i Pusher-filmen? Ja. Hvordan fuck kom man ind? I Pusher-filmen. Mm. Hvad er den der jo? Legenden helt til højre. Niklas! Ja? Han ledte efter nogle autentiske, ja. Kriminelle eller tidligere kriminelle. Ja. Og Øjvind. Kan man se det? Og Øjvind og en eller anden Henrik. Kan du se, om jeg kan se det? Henrik Gregersen. Og du har bare på dem. Henrik Greger. Hvis vi tager den her. Kan du se den her? Hen til mig. Her. Det peger du bare løs. Hvem er med hvem? Øjvind fra Walkers by Choice. Han kendte jo Niklas Vindt i Riffen. Ja. Og så kendte han ham der, Henrik Gregersen. Ja. Og de foreslog Niklas Vindt i Riffen og spørge mig. Ja. Fordi jeg altid har været god til at lave lidt ballade. Ja. Ude på Christiania. Jeg drillede politiet rigtig meget. Det var sådan, du kom ind? Ja, og så spurgte Niklas Vinding Riffen mig, om jeg kunne tænke mig at være med i den der film der. Simpelthen ikke fuck nej, jo. Simpelthen kun ja til. Så sagde jeg, vil jeg gerne med til casting, og så skulle jeg til casting, og
Vi havde jo set Pusha It jo, og vi havde jo gået ind på Christiania og, og sagt alle Kim Bodnias replikker der. Ja, jeg synes, det var for sejt. Mads Mikkelsen og sådan noget, ja. Og men så var jeg skulle til casting, ja. Og så skulle jeg gå hen til sådan en bar og bestille en øl. Men der stod sådan en blondine med sådan nogle kæmpe jader. og så i stedet for at bestille en øl, så spurgte jeg, om jeg kunne få et glas mælk. Mens jeg kiggede på de der patter der. Og så fik jeg rollen. Er det rigtigt? Ja. Sygt nok. Sygt meget fået rollen på. Ja, ja. Det er kraftede. Ja, jeg havde bare lyst til mælk. Sød mælk der. Altså. Og det, skørt, bro. Det fik jeg så ikke, desværre. Ikke på hende. Vil du bare have noget mælk for jaderne? Ja, for helvede. Fuck, men også når man når replikker den der med mælketænder, du ved ikke. Er det bare en joke, du havde? Var han klar på den? Ja, det var bare en joke, ja. Han var klar på den. Det er jo derfor, at du var så fucking perfekt. Men jeg fik lov til at lave alt det der. Meget det der, jeg skulle sige, det stregede jeg ud, og så fandt jeg det. Fandt selv på noget, ikke? Jo, men det har også været lidt det der med at finde den der den sjove person fra. Ja. Og det er ligesom også noget, jeg har brugt til at og ligesom at holde folk væk. Ja, lave facade. Ja, der er også en scene der. Det der men det er meget fedt, ikke? Jeg lige ryge ind i øjnene, for du tager grineflip, og så... og så skal vi sgu ikke snakke om barndom, vel? Vi skal sgu ikke snakke om at være bange, eller nej, føle sig usikker, filmen, eller... Heller ikke det her, men ude i miljøet. Ja, 100%. Det gør man ikke, for så er man svag, jo. Det er sådan, man bliver set på, i hvert fald i miljøet. Så ja. Det gør man lidt, jo. Men det er jeg da også, men jeg kan da også fortælle alt muligt, hvor jeg ikke er. Det kan jeg godt love dig for. Jeg har da også den anden side. Hvordan er de to sider skilt fra hinanden? Altså, har du både en god og en ond side, synes du? Har du nogle dæmoner i dig, som virkelig er klar til at komme ud? Jo, men jeg har da også det der i mig. Jeg kunne da sagtens have været ind med at skudte en eller anden eller et eller andet også. Det har jeg da også det der. Men det er et spørgsmål, hvad man giver mad, jo. Ja. Altså, jeg kan også bare lige stikke mig med en masse det videre, man, og tage noget coke og noget. Og så komme ud og komme i gang. Ja, det kunne man sagtens. Og den har jeg da også. Du skal ikke tro min familie, det er da helt sikkert. Det er klart. Så kan jeg da også godt... Altså, det ved folk da også godt. Men jeg... Det er mest, når jeg er på stoffer, jeg har sådan alkohol og stoffer. Ja, men jeg ser ikke nogen ønske i dig, når jeg snakker med dem nu, jo. Overhovedet ikke. Meget, meget behagelige mennesker. De gjorde mig til noget, jeg ikke var, når jeg tog coke og drak alkohol. Ja. Eller... Hvis du gør noget i min familie, så... Så slår du mere? Nej, det ved jeg ikke, men jeg kunne da godt få nogle tanker omkring det i hvert fald. Ja. Det er skræmmende, men egentlig ikke faktisk. Jeg ved ikke, om jeg har fået stor en kylling til det. Jeg tror egentlig, at det er den mest normale af mine borgere, hvis du hjælper sin familie. Det håber jeg da i hvert fald, de vil. Men jeg har da prøvet at få noget knippesuppe, hvor jeg blev rigtig gal på politiet og slået igen. Ja. Flere gange har jeg slået igen. Ja. Hvis jeg slået mig. Efter de kommer. Sparket igen eller et eller andet. Ja. Jeg har da siddet inden for at sparke dem. Politibetjent i hovedet med en sikkerhedsko på. Er du glad for autoritet i dag? Jamen efterfølgende med, at jeg er begyndt at kunne lide mig selv, så hader jeg ikke så mange andre mere. Mit lave selvværd har været god til at dømme andre mennesker. Ja. Var du meget aggressiv egentlig? Eller, nej. Ikke rigtigt? Jeg har sådan været sådan lidt anti-voldelig. Jeg bryder mig ikke så meget om vold. Nej. Men altså, så det ændrede sig den dag, der var en, der stjal 1,5 million fra mig. 1,5 million? Så fik jeg ligesom lyst, men jeg havde måske heller ikke nosserne til det. Hvordan fuck stjal 1,5 million fra dig? 1,5 million. Hvordan fuck gjorde det? Nå, jamen, det var bare noget hast. De glemte at betale. Du snakker bare, nå ja, bro, det er jo fuldstændig sindssygt. Mange penge. Nej, jeg har solgt mange tons dengang, jo. Er det rigtigt? Ja, der røg nogen ind over disken der. 1,5 million, det er jo fandme mange penge. Hvordan kan du ikke have lyst til at skyde benet af ham? Det havde jeg også. Men jeg gjorde det ikke. Så jeg har måske ikke noget sådan til det. Det ved jeg ikke. Heldigvis så kunne jeg sidde 16 år på det også. Ikke nok med, hvor med, så kunne min datter komme og besøge mig og sådan noget. Hvor gammel er den datter? Ja, hun er 32, siger jeg. Okay. Jeg er lige blevet morfar. Ja. Elsker mit liv nu. Ja, det må også være fantastisk at kunne have det med at være morfar og så egentlig være der. Og clean og etro og ja, være der for. Ren straffeattest, ikke noget klippe kørekortet. Og jeg er pludselig ikke en anden kvinde til at bære mig gennem livet. Og jeg mener det alvorligt. Har du ikke lyst til at have en kvinde i livet? Jo, det
Jo. Men skal det være nogen pige med store hjerte? Nej, ikke igen. Det går galt. vil du have en kvinde på 60 år? Nej, det vil jeg være med. jeg ligger lidt over til de højere magter der, og så håber jeg på, at jeg møder en i dag. Kommer en 25-årig med store patter. Men hendes datters mor var jeg med sammen med mange år. Hun er helt fantastisk. En god mor. Hvor lang tid var I sammen? Så jeg også været sammen med en del Lotte. Hun var også helt fantastisk. Hvad var stor hjerte? Nej, det var faktisk ikke nogen, der havde. Nå? Du er som typen, der godt kan store patter og god røv og vild sex. Ja, det er jo klart, at jeg er i gang med at tage sexaddik. Har du været sexaddik? Ja, men ligesom jeg har været stofaddik og pengeaddik, og så har jeg også været afhængig af sex. Jeg bliver afhængig af alt på den her gulerødder. Ja, smager det godt. Jeg lige har gjort med at ryge her for næsten 3 måneder siden. Du har ikke lyst til at ryge? Åh, for helvede. Men jeg er stoppet, bliver nødt til at få kol. Ja. Ja, det er også været fandme, når man kommer op i alderen. Jo. Altså, jeg tænker også over mit liv og det liv, jeg lever. Men hele mit liv, det handler faktisk om at arbejde og hjælpe med unge. Ja. Hjælpe unge, så de ikke skal igennem noget af det, jeg har været igennem. Ja, og du har også en af dem her siddende henne, jo. Det, jeg synes, det er i hvert fald stærkt, at det er det, vi er et liv til. Jeg bruger ikke tid på at lede efter kunder til min foredrag, jeg bruger heller ikke rigtig tid på at lede efter filmroller. Det eneste, jeg bruger tid på, det er at arbejde hos Petersen Consult her. Ja. Bum. Og Petersen Consult, hvor det ligger? I Esbjerg. Er det? Jeg fik et job lige efter, jeg var færdig med min pædagogisk assistentuddannelse. Ja. Hvornår tog du den? Jeg fik et 12-tal i den sidste eksamen på uddannelsen, og jeg er mega stolt over det. Ja, det er bare for sindssygt godt klaret, mand. Ja. Selvom jeg overhovedet ikke har noget skole med sig. Ja. Intet skole med sig. Jeg røg ud af skolen, der var i 8. klasse. Ja. Før eksamenerne. Så det var sygt svært. Meget, og det må også være pressende. Det, måske det var så svært. Måske også det, hvor du tog den tur, du gjorde på det tidspunkt. Der var lige en enkelt der. Ja. Men det har lidt været sådan mit billede der, hvis jeg havde alt for presset. Så kunne jeg godt lige finde på lige at slukke det. Ja. Med noget hash. Det er også det, man siger, vi tager en dag i gang, jo. Men før i tiden, der brugte jeg det hver dag. Jeg brugte det hele tiden. Og jeg kunne ikke stoppe. Da du er konsumeret. Jeg har ikke været afhængig af stoffer i 10 år. Alkohol og stoffer. Det er også sindssygt lang tid, mand. Jeg har ikke haft abstinenser eller så. Nej. Noget som helst i over 10 år nu. Jeg synes stadig, man kan få det. Jeg er også lige ny clean. Men jeg synes, man får det hele tiden. Ja, hvis du giver mig en uge med en stor pose kokain, så skal den da nok komme igen, der. Det tror jeg også. For alle misbrugere. Ja. Nej, det skulle jeg sige alle. Det må man ikke sige. I hvert fald for mig. Jeg kan sgu ikke styre det. Jeg skal bare få en pis nu. Jeg skal her pis. Jeg skal også have en pis. Vi kører lige. Ja, der er jo vanvittigt mange penge i det lort. Altså har du en episode, hvor altså, du tjente jo en god sjæl penge, gjorde du ikke på et tidspunkt? Nå, nej, men i 90'erne, slutningen af 80'erne, Du tjener selvfølgelig en masse penge, og hver gang jeg banker på i weekenden, så var det bare en eller anden svensker, der kom. Var det det? Og nogle af mine faste kunder, ikke? Så vidste jeg bare, at så har jeg lige lavet 20-30.000 eller andet. Ja, det var meget rart, men også en enkelt gang. Ja. Jeg kan godt huske, at jeg solgte en okay stor portion. Jeg gider ikke lige at sige. Men det var sådan rimelig meget, at jeg lige lavede 300.000 på en søndag der. Altså, du siger, at vi er en ret stor portion. Hvis jeg siger 50, så siger du ja. Så siger du 100, så siger 150, 200, 250. Er vi med mellem det? Altså, det er jo... Det er deromkring. Det er en stor portion i hvert fald. Men altså, i slutningen af 80'erne og 90'erne, ja. Der blev der kastet noget ind over disken. 300 lapper, det kræftede mange ting, især den tid. Ja, det synes jeg nok, det var der. Det ville jo svare til 600.000 i dag. Følte mig sådan lidt som en uovervindelig. Ja. Kongen. Jeg er sygt afhængig af de penge der. Ja, det er nok det stof, jeg har været allermest afhængig af. Det er de der penge der. Ikke så meget, hvad magt? Og det der med, at man var noget inden for musikken. Og det er jo hele tiden, for mit vedkommende har det handlet om at fikse det der totalt lorte selvværd, jeg havde, der lå under gulvbrædderne. Og så få det boostet op til, at jeg var god nok. Ja. Og så jagten efter en ny dame, en ny kvinde, der kan anerkende mig, bekræfte mig, og flere penge, så jeg kan få den fedeste rally, og fuck the love på nummerpladen, ikke? Jeg fik skrevet fuck the love på nummerpladen. Det kostede 6.700 på tid, hvor eddermame sure på mig, mand. På din Harley? Ja, ja.
sådan en ønskenummerplade, FTL, ikke? Altså, det der med at se mig, jeg havde den største guldkæde i byen. Fuck ja. Yeah. Den der guldkæde, jeg har på i Pusher, det er 450 gram ren guld, ikke? Er det det? 24 karat, ikke? Ja, det er sjovt, at den perke elsker altid guld. Ja, men det er på 450 gram ren guld, ikke? Ja. Bro, den er sygt mange penge værd, ikke? Ja, det er sindssygt. I dag, ikke? Og man, den røg vi nærmest på en weekend på det der Freebase. Jeg skulle have sådan, en t-shirt, hvor der stod My Harley went up my nose, ikke? Det gik bare stærkt. Beauty nam nam nede i Istergade, det var så... Men hvad brugte du dine fucking penge på? Det var bare fucking damer, fester, både... Det endte Harley med at gøre, ja. Da det var, at konen skred fra mig, og... Ja. Og jeg var begyndt at, der hvor jeg var begyndt at tage coke, så skred konen. Ja. Og jeg var begyndt at gå ind på NASA, Boltens Gård. Og lige pludselig så tog jeg det meste af min opsparing og købte en båd til 1 million for, ikke? Og så sejlede jeg rundt i den og hævde damer ned, ikke? Altså, der begyndte jeg at bruge flere penge, end jeg tjente, ikke? Fordi at det... Var der flere dage på en gang? Var det var handlede mere om fest, coke og luder, end at stå op om morgenen og passe min forretning. Ja. Men fortryder og så, var jeg på helt fucked i 2-3 dage, og så sov jeg 2 dage. Og så var der sgu ikke særlig lang tid, jeg kunne bruge på at lave penge, vel? Nej, så ryger det hurtigt. Røg pengene hurtigt. Altså de penge, det er det, jeg siger jo. Det, er det. Det gjorde de, da jeg begyndte at drikke og tage coke der. Ja, men fortryder du turene? Jeg synes du også, der var det sjovt i det? Jeg fortryder helt klart, at jeg tog den der stræk coke der. Det skulle jeg aldrig have lavet. Men den der afhængige personlighed, jeg har. Og det misbrug, vi har i min familie, fætter, kusiner, og det der, jeg skulle aldrig nogensinde have taget den streg der. Nej. Fordi jeg blev så hooked på det. Det gik stærkt. Ja. Der gik et par år, så var det mit foretrukne stof. Drug of choice, og det gjorde mig sygt hooked. Når nu vi snakker om coke, så er vi jo begge to inde i NA, du ved ikke. Og nu har vi jo NA-bøgerne her. Skal vi lige tage bare for i dag? Jamen, jeg har faktisk en tekst. Skal jeg ikke læse en tekst op for dig? Meget gerne. Og dag det er den... Hvad er det, tror jeg, dag? 7. marts. 7. marts, ja. Lad os gøre det. Prioriteringer. 7. marts. De gode tider kan imidlertid også være en fælde. Faren består i, at vi måske glemmer vores første prioritet, som er at forblive clean. Tingene kan gå rigtig godt i vores bedring. Måske har vi fundet vores sjæleven, opbygget en succesfuld karriere, startet en familie, måske er vores forhold til vores familiemedlemmer blevet godt igen. Tingene går så godt, at vi næsten ikke har tid til at gå til møder. Så det er sådan nogle 12-trins møder, hvor vi hjælper hinanden med at forblive clean og ædru, uden at sige nogen navne. Mm. Måske begynder vi at blive så vellykket integreret i samfundet, at vi glemmer, at vi ikke altid reagerer på situationer, ligesom andre gør. Og der er det... Jeg er ikke som helt normal. Det gør jeg. Reagerer ikke. Nej. Det gør jeg sgu ikke. Jeg er meget... Jeg tænker meget. Jeg er meget følsom. Nå... Måske, kun måske, har vi ændret rækkefølgen på vores prioriteringer. Er møderne stadig en af vores prioriteter? Er vi stadigvæk sponsor? Ringer vi til vores sponsor? Og hvilke trin arbejder vi med? Er vi stadig villige til at hive os selv ud af sengen på en gudsjammerlig tidspunkt for at besvare et 12-trins opkald, der er at hjælpe den anden? Er det? Jo. Der lyder... Husker vi at praktisere principperne i alle vores handlinger? Er vi der for andre i fællesskabet, hvis de har brug for os? Husker vi, hvor vi kom fra? Eller har de gode tider ladet os glemme det? Ja, den er vigtig, den der, ikke? Meget vigtig. For at forblive clean, må vi huske på, at det eneste, der står mellem os og vores fortid, er det første indtag af stoffer. Vi forbliver taknemmelige for de gode tider, men vi lader dem ikke adskille os fra vores fortsatte bedring i fællesskaberne. Bare for i dag, jeg er taknemmelig for de gode tider, men jeg har ikke glemt, hvor jeg kommer fra. I dag er min første prioritet at forblive clean og ædru og vokse i min bedring. Og for mit vedkommende at vokse i min bedring, ikke? Mm. Det er også noget, vi kalder åndelige principper. Ikke? Mm. Og det er at blive et bedre menneske, ærlig, og hjælpe andre
være en god far, og en du kan stole på, en du kan regne med, og betale, ja, betaler skat, og bidrager til samfundet, og opfører dig ordentligt. Jamen altså, det er den ting, som gør mig. Der var en ting, jeg blev mærke, rigtig meget mærke i, som jeg har et problem med. Det er det der med, nu er jeg i gang med en succesfuld karriere, så jeg glemmer måske, hvor jeg kommer fra. Det er meget, meget vigtigt at huske, hvor jeg kommer fra, at jeg er addict. Og det glemmer jeg meget, meget hurtigt. Og nu er jeg på fuld og fart af sted og sådan noget, ikke? Og jeg glemmer det hurtigt, når jeg så hører det. Det er vores ego, der glemmer det, du. Meget. Og så får vi lige noget nyt tøj og tager et par kilo på, og en sød kæreste, og så har vi lige pludselig 100.000 en ny bil, og så lige pludselig så glemmer vi, at vi ikke... Tager til møder, for eksempel, det glemmer jeg rigtig meget. Vi glemmer, at vi skal holde os fra den første drink. Præcis. Joint, pille, ja, eller coke. Ja. Og når vi tager den første, nu siger jeg vi, snakker om os to. Ja, det ved jeg godt. Snakker om os to. Det kan jeg godt tillade mig. Det ved jeg godt, bror. Når vi tager den første, så kører toget. Ja. Der sker en allergisk reaktion inde i os, og allergien går i gang, og vi bliver besatte af den at tage en mere. Og vi kan ikke stoppe, agtigt. Nej, vi kan ikke få nok. Jeg bliver sådan lidt ydmyg, for det er fuldstændig rigtigt, og det glemmer jeg meget. Så det er sgu rart at snakke med en fælles addict igen. Det er lang tid, jeg var til møde også, og sådan noget. Det er forkert af mig. Altså, jeg har et stærkt program. Ja. Hver gang jeg slipper det, eller altså, jeg kan score, jeg kan falde i. Selvom jeg har et stærkt program, så kan jeg også godt falde i. Ja. Skal vi her på slutfald lige tage en tennisrup ind sammen? Skal vi gøre det? Ja, synes du ikke, vi skal det? Oh, det kan vi da godt, da. Jeg skal tage ånden. Det kan vi også, da. Kan du huske den? Jeg kan love, at jeg husker den. Kan man se os? Ja. Er du klar? Ja, ja. Gud, giv mig sindsro til at acceptere de ting, jeg ikke kan ændre, mod til at ændre de ting, jeg kan, og visdom til at se forskellen. Tak. Ej, du er lidt rusten der, hva'? Ja, det er sgu da også lang tid siden. Og her vil jeg sige mange tak for den her samtale med dig. En dejlig, sympatisk mand, og dejlig at se Kurt for, hvem han er. Det er fantastisk, at vi endelig kan se følelserne bag dig. Det har gjort rigtig meget for mig, og jeg er sikker på, at det har gjort rigtig, rigtig meget for mine lyttere. Tak, Kurt. Tak. Ja. Ja. Sådan der. Nej? Det var smukt. Det synes jeg var en... Hvad så? Så sidder du og klipper hele lortet, eller hvad?